hvad fanden er det, du laver? Hvad har vi prøvet? Nå, det der. Jamen, det er fordi, jeg har fået nogle smøger med sædefilter på. De smager godt, vil du have, ikke? Nej, ellers tak. Jeg ryger ikke. Ja, men tricket ligger i fingrene, ikke? Så ryger jeg sidde en hel af. Det er garanteret. Far. Ja, men jeg har også prøvet at smøre det på mine klunker, ikke? Det smager ikke så godt, jo. Så. Ja, men det ved du godt. Nej. Nej. Det er forkert, det der. Sådan der. Sådan der, ikke? Fat nu noget. Se, sådan. Ja. Så, nej, kraften ikke spart. Jeg har trænet det her, din. Nå, sådan der. Sådan der. Ja, se på mig. Se på mig. Stor kage.